godt, I fortæller om nummer to, den du tager hånden på. Det kan jeg se her omme bagpå. Du kan måske sætte den lidt frem, så vi kan se den tydeligere. Jeg kan sige, at der står bagpå, der står prinsessen på ærten. Og det var også et meget tidligt nummer, som jeg fandt på. Også i nogenlunde samtidig. Jeg troede, med at fortælle prinsessen på ærten på sær på kroatisk. Ja, den var sådan lidt usædvanligt. Man skulle tro, den var helt ny. Du har jo lavet den. Ja, det er altså 3.000 gange eller sådan noget. Selv på tyske prinsesskin kan du komme down af vores skovsti. SF er en tjatterdebom, knitter, knitter, tja. La prinsesskin er træsse fra et spæne down af vores skovsti. SF er en novo tjatterdebom, de er ikke knitter, knitter, tja. En spæne, spæne down. Aller end of the skovsti. Ilja una granta slotski. Granta, granta, slotski. Åh, oh, homski, svitski, homski, pangselle, prinsesskin. Spæne, dang, tovarsle, slotski. SF er en nøvo, tjatter, bum, knitter, knitter. Ah, la prinsesskin komme alla granta slotski. Alla granta slotski, ilja una granta porta. La prinsesskin præner sig mane, e bum, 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 bum. Med alla slotski, ilja una persona che bara. SF er en nøvo, tjatter, bum, knitter, knitter, knitter. Ah, la prinsesskin kontinuerer. Bum, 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 bum. Dos manos now. Bum, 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 bum. Alle personer i. La prinsesskin kontinuerer. Bum, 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 bum. Spartosi. Alle personer. Da, da, da. Alle personer i prænder en natmøsse. En slobrokski. Fær en lumière. They go down the staircase. Ha! Man sætter en rød pol, turn around and go down that staircase. Men sæt en nouveau repoil, turn around and go down that staircase. Ha! Sæt en nouveau repoil, turn around and go down that staircase. Ha! I stiller sig op i en natpæsør. Kommer down that staircase. Kommer down alle grande, grande halle de la Slotski. I kommer der. Klikker, lakker, lakker, klikker, lakker, lakker, klikker, lakker, lakker, klikker. Sæller eko, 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 eko. Klikker, lakker, lakker, klikker, lakker. I kommer alle grande porter from the inside. Naturalmente. I brænder la håndtakski. Ja! E ubra la porta. Åh, yeah. Oh, sæt den pittiske damske piger la. Åh, de tjener prinsesskin. Sæt den terrible gevitter med den bum, bum og bum, bum af lyst. Åh, det regner mig en klejt i skans vet. Den drøbe, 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 drøbe. Pysje, kom ind og fære en dommer. Da, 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 da. Kominski, kominski, kominski. Le persona guide la princeskin alla schlafenzimmer. E alla schlafenzimmer il prena una matratski, duše matratski, trezje matratski, kvajuste matratski, cjekno matratski, jestim whole bunch of matratski. E il prena una pitte lille pitte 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 pitte. Fer un luft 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 luft. E put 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 put. Ujolska matamski. Akratje. Åh, la prinsesskin klapper op på Tulle Matratski. Åh, jeg læser ned om masse affær af. Åh, en færgen turnedang la bedt med. Åh, sæffær af, siger en færgen nu brug turnedang la bedt med. Av mig der, heimboys. Av mig her, av mig der, av mig alle vegne. Et selv om jeg tænker væk lidt soleil, eller køk, eller køk. Eller personer, I kommer ind, og de siger, kom an, slæbski, vuski. Åh, terrible, de tæller prinsessen. Sætte ryksen, smerten, und det diskus, polarsen, alles. Oho, de tæller personer, sæt en vræske, prinsessen. Else forheiraten, hun levede den ganske leben ganske lykkeligt together. Ja, na, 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 ja, na, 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 na. Første gang, jeg træffede.